Når det kommer til aflukning af en strømpekant, så kan man jo lukke af på rigtig mange måder. Det, den her video her, den er til formål, det er at give dig en elastisk aflukning. Her der har jeg 3 strikkeprøver, og alle strikkeprøver er strikket i samme garn. Peruvian, Highland Wool og Filculana, men i 3 forskellige farver. De er alle sammen strikket på den samme pindetykkelse. Pin 5, og det er sådan nogle birketræs pinde. De er alle sammen strikket med 3 ret, 2 vrang rib. Det, der er til forskel fra dem, det er, at de har hver deres aflukning. Den her op, den er lukket af med helt almindelig lænkeaflukning. Den her, den er lukket af med lænkeaflukning, som maskerne viser. Og den her nede, den har en strikket aflukning, som maskerne viser. Og det ser ud som om, at den her strikkeprøve er meget større. Det er den ikke. Det er bare aflukningen, der er meget mere løs. Den første aflukning af aviser, det er den, de fleste kender. Og det er bare helt almindelig lænkeaflukning, altså hvor du strikker 2 og trækker over. Og det er jo den aflukning, der blev den mest faste. Og der kan jo være situationer, hvor du rent faktisk strikker en rib, hvor du gerne vil have, at din aflukning, den skal være fast. Så er den her rigtig god. Og jeg strikker den lige nu fra ratsiden, og du kan se den side, man strikker aflukningen fra, den side ligger lænkeaflukningen så til. Det hedder en lænkeaflukning, fordi det er den her kæde her, der kommer. Det ligner en lænke. Sådan her. Det er altså strik en og træk over. Strik en og træk over. Og det gør jeg bare hen over alle masker. Og den her lænkeaflukning her, det var den første aflukning, jeg lærte. Så den her, den har jeg nok kunnet. Jeg tror, selvom jeg har lært at strikke, da jeg var 5, så har jeg nok ikke lært at lukke af og slå masker op. Det tror jeg, der er nogle voksne, der har gjort for mig. Det husker jeg faktisk ikke rigtigt, om jeg kunne. Altså jeg husker jo, hvis jeg husker tilbage, så var jeg jo en verdensmester, men jeg ved også, jeg har fået fortalt senere hen, hvordan at de voksne strikker i familien, de ligesom om, når jeg var, ikke var ved mit strikketøj, hvordan de så ligesom reparerede lidt på det, eller strikkede et par centimeter. Så ja, så, men det var den første, jeg har lært, så den har jeg jo nok lært, da jeg var relativt ung. Jeg har måske lært den, da jeg var 8 eller 10, tror jeg, hvis jeg sådan skal tænke tilbage og sådan tænke. Jeg ved i hvert fald, jeg kunne den, da jeg gik i skole og gik til håndarbejde i skolen. Der kunne jeg den, for jeg kunne både slå op og lukke af og strikke. Når jeg viser dig den hele vejen hen her, så er det fordi, jeg lige vil vise, hvad jeg gør med de sidste masker for at undgå den der lange dut, der kommer herhen, når man lukker af. Den, der bliver kaldt elefantsnabel eller kaninører. Og jeg har vist dem på flere forskellige måder, så den, jeg vil vise nu her, det er den, jeg bruger allermest. Det er, når der står 2 masker tilbage på pinden, så strikker jeg dem drejet sammen. Hvis det var 2 vrang masker, så er det drejet vrang. Nu er det 2 ret masker, så er det drejet ret. Hvis det var en vrang og en ret maske, jeg forholder mig ligesom til den maske, der ligger så øverst. Så hvis det nu var en vrang og en ret, og det her det var vrang, så skulle det være drejet vrang. Hvis det nu var en ret og en vrang, så skulle det være drejet ret. Så. Og når jeg har gjort det sådan her, så slår jeg lige en gang om pinden. Trækker over igen for ligesom at få låst det hele. Klipper og trækker igennem. Så har vi den første aflukning her. Den helt almindelige lænkeaflukning. Og selvom den er stram, så kan I se, så flaner den stadigvæk en lille smule ud i forhold til mit opslag her. Og det er jo fordi, det bare er en strikkeprøve her. Så nu vil jeg lige vise dig en, der er lidt løsere end denne her. En lænkeaflukning, som maskerne viser, det vil sige så, at man strikker maskerne, som man kan se dem. Altså her der kan vi se retmasker, og her der kan du se vrangmasker. Så hen over de 3 retmasker, her der strikker du ret og lukker helt almindelig af med en helt almindelig lænkeaflukning. Så det vil altså sige, at vi strikker 2. 1, 2. Strammer lige lidt op. Trækker over. Strikker 1.
trækker over. Og det var bare helt almindelig ret. Nu kommer det så op balladen. Nu har vi nogle vrangmasker. Så strikker vi vrang. En vrang, træk over. En vrang, træk over. Tre ret. En ret, træk over. En ret, træk over. En ret, træk over. Så er det vrangmasker. Strikker en vrang. Og trækker over. Strikker en vrang. Og trækker over. Og prøv at se her. Det ligesom gør ved aflukningen. Det gør, at længden den ikke kommer om og bare ligge heromme. Og ligger flagen. Men den kommer ligesom til at følge maskerne, sådan, så man kan se, at det er ret, og det er vrang, det er lukket af i. Så det var altså ret over ret, og vrang over vrang. Hvis det nu var perlestrik, for eksempel, så var det jo vrang over ret, og ret over vrang. Så, men som maskerne viser, eller som mønstret viser, siger man også. Når man strikker, som maskerne viser, så kigger man jo altså bare på masken. Det er vrangmasker hele vejen op. Så er det her også en vrangmaske. Her, det er retmasker hele vejen op. Så det er en retmaske. Sådan der. Og så strikker vi lige hen til sidste maske. Og nu gør jeg det hen i de sidste to masker. Der på, den der var almindelig lænkeaflukning, der strikkede jeg jo de to sidste masker drejet sammen og løftet af. Og på den strikkede aflukning, der løftede jeg nederste maske op og træk over. Og på denne her, der vil jeg så lige vise, hvordan at jeg gjorde det i gamle dage, før jeg fandt ud af, at der var en pænere måde. Sådan her. Der tog jeg de sidste to masker og strikkede helt almindeligt ret sammen. Men prøv at se, jeg ved at strikke helt almindeligt ret sammen. Så er det den her maske herude, der ligesom kommer til at lægge sig. Og når jeg så trækker hen over her, slår om og trækker over. Bryder garnet. Sådan der. Trækker igennem. Så kan I se, så er masken stadigvæk, den virker stadigvæk lidt lang på en eller anden måde. Der skete ikke rigtig så meget her. Her der har vi aflukningen. Den er sådan godt elastisk. Sådan her. Til den her aflukning her, det er en strikket aflukning, og den er der altså også rigtig mange, der har lært som deres første aflukning. Først så strikker du to, og nu her, der har jeg ret, så strikker jeg ret, for i den her, der strikker vi som maskerne viser. Og så stikker jeg lige venstre pin her ind bag i. Man kunne også føre dem tilbage på venstre pin. Og så strik dem, drejet sammen, sådan her. Typ, og så stik venstre pin ind her, eller højre pin ind bag i. Typ. Så man strikker mig bare drejet ret sammen. Så har jeg en maske mere, sådan der. Fører dem tilbage på venstre pin, og strikker dem drejet sammen. Så. Nu får vi så en vrang. Så strikker jeg. Masken, den strikker jeg bare helt almindelig vrang. Sådan der. Og så fører jeg maskerne tilbage igen. Og strikker drejet ret sammen. Man kunne godt tro, man skulle strikke drejet vrang sammen. Nu, men det skal vi ikke. Det er, masken, den er strikket vrang her. Og så fører vi dem tilbage. Og strikker drejet ret. Du kan godt se, at det er ligesom om, at aflukningen den bliver dobbelt på en eller anden måde. Man arbejder i aflukningen to gange. Og det betyder altså, at der kommer meget mere tråd. Det betyder også, at du skal bruge mere tråd til at lukke af med. Så det nytter ikke noget, du har strikket sådan lige til ølet med garnet. Så har du ikke nok at lukke af med. Du vil bruge dobbelt så meget garn som normalt. Og drejet ret. Og det vil du, fordi du strikker en, fører maskerne tilbage, og så strikker du princippet masken en gang til. Sådan her. Strikker en. Fører masken tilbage,
strikker dem sammen. Og nu gør jeg det der med at strikke dem sammen i et hug, for prøv at se her. Strikket er vrang. Så i stedet for at sidde og flytte dem frem og tilbage, så stikker jeg altså bare lige venstre pind herinde bagi, for at kan strikke dem. Eller hvad hedder det? Ind foran hedder det. Ikke bagi, foran. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænker på. Corona. Ens hjerne er stået af for længst. Sådan der. Ind foran, og så strikker jeg dem drejet ret. Jeg skal nok vise det en gang. Se her. Undskyld. Strik en ret. Stik venstre pind ind foran maskerne på højre pind. Og strik dem drejet ret sammen. Sådan der. Ret. Drejet ret sammen. Ret. Drejet ret sammen. Vrang. Drejet ret sammen. Vrang. Drejet ret sammen. Ret. Drejet ret sammen. Og sådan bliver man jo bare ved hen over alle masker på hele pinden med at strikke en maske, som masken den viser. Og så strik den drejet. Før dem tilbage på venstre pind og strik dem drejet sammen. Eller stik venstre pind ind i højre pind og strik dem drejet sammen i en bevægelse. Sådan her. Sådan. Og der er nogle masker tilbage nu. Hvad hedder det? Når jeg når til sidste maske, så vil jeg vise dig endnu en måde, at du kan gøre sådan så, at din sidste maske, den ikke bliver lang og dum og træls. Sådan der. På den video, hvor jeg viste lænkeaflukning, der viste jeg, hvordan jeg strikkede de to masker sammen. De to sidste masker, dem strikkede jeg drejet sammen. Det gør vi ikke den her gang. Den her gang, så sker der noget andet. Eller de bliver jo i princippet strikket drejet sammen, fordi at det er to retmasker, jeg har tilbage. Men jeg vil lige vise dig noget mere, jeg gør. Sådan der, så er det en vrang. Og en ret. Drejet. En ret. Og drejet, fordi at jeg strikker jo masken. Den her maske her, den skal jeg jo strikke, og så skal have den tilbage. Så for at den ikke bliver for lang. Nu her, jeg har jo ikke rigtig noget at strikke den sammen med, inden jeg lukker. Selvom den bliver strikket sammen bagefter, så stikker jeg ned her i det her. Så for at den maske, det er masken, der ligger under, den får jeg med op på pinden og strikker igennem. Og så strikker jeg drejet. Sådan der. Giver min pind et omslag for ligesom at få lukket. Sådan. Og bryder mit garn. Sådan. Og trækker igennem. Så er den her lukket af. Og du kan jo godt se, at lige nu der flaner den, så den vil jo ikke egne sig på en stolpeaflukning, hvis det her det var ned langs en cardigan. Men for eksempel på en sok, der skal spændes rigtig meget ud, der kan den være rigtig, rigtig god. Så derfor så er det min favorit elastiske aflukning her til en sok. For prøv lige at se her, det er jo helt crazy. Den er uden for kamera. Den kan give sig ret meget. Så er det ret tydeligt at se her, hvor meget forskel der er på dem hver især. Der er ikke så kæmpe stor forskel på lænkeaflukningerne, men på denne her, den strikkede aflukning, der er ret stor forskel. Og hvis vi nu skulle strikke dem ud, så vil vi også se, at den strikkede aflukning, den kan give sig meget, meget mere end de to andre. Den her aflukning her, det er klassisk lænkeaflukning. Den er normalt lidt fast i det. Og her på den her rib, der ikke har nogen base, der ser det ud som om den flaner lidt. Men det er simpelthen fordi, at den har ikke har mere gear end det her. Hvis den nu var op ad en trøje, så ville der ikke være noget. Så man faktisk ser så lige før den går ind og bøjer lidt den anden vej.
sådan der. Så det er sådan helt almindelig fast aflukning, siger man. Så har vi lænkeaflukningen, som maskerne viser, hvor man har strikket ret over ret og rang over rang. Den er lidt mere elastisk, og den vil jeg jo bruge på en aflukning på en kant, for I kan se, når kanten er blokket ud her, så er det hele rigtig, rigtig fint. Det er ikke noget med, at den bøjer den forkerte vej overhovedet. Og på et par strømper, fordi jeg jo har en stor lægmuskel, så sådan nogle toe-up-sokker, så kan jeg altså godt lide at bruge denne her aflukning her. Prøv nu lige at se. Altså, den kan jo nærmest give sig til garnet, ikke? Er der mere? Det kan ikke engang være inden for kameraet. Altså, den kan give sig helt vildt. Og samtidig med også trækker sig lidt tilbage igen i form. Så det er min go-to strømpeaflukning dags dato. Så det er 24. 25. Jeg kan ikke lige huske dagen endnu. Marts. Eller jo, marts 2020. Midt i corona-helvede. Så dagene flyder lidt sammen. Sådan der. Jeg håber, du kunne lide denne her vejledning her på, hvad for en af de her tre aflukninger her, at du bedst kan lide. Inden jeg slutter af, så vil jeg lige sige, at der i skrivende stund er åben for både min strikkebootcamp, der er et 5-års online strikkeforløb, hvor vi strikker sjaler, og der er åben for min 12-ugers medlemsklub, der løber fra uge 16 til uge 27. Og det er en medlemsklub for strikkere, hvor man får i løbet af de 12 uger, der får man 4 temaer, som jeg arbejder inden for, hvor du får undervisningsmateriale til, og der er live undervisning hver 14. dag i gruppen. Rigtig god strikkelyst. Jeg håber, vi strikkes ved. Rigtig god fredag.